Der er udfordringer, og der er dilemmaer på markerne på de økologiske planteavlsbrug. Og dilemmaerne, de opstår i et felt, kan man sige, af flere hensyn, som de økologiske jordbrugere, de skal tage. Det er hensynet til selve værdigrundlaget for den økologiske produktion, til de målsætninger, der er, og også til de regler, der er defineret både nationalt og internationalt. Det er dem, der bestemmer, om er det økologisk eller er det ikke økologisk. Det er et sæt hensyn, der skal tages. Det andet sæt hensyn, det er udbytter. Det er jo private virksomheder, vi snakker om. De økologiske landmænd, de skal jo have en indtjening, og det vil sige, der skal være nogle fornuftige udbytter, og der skal være en ordentlig rentabilitet, for at det overhovedet kan løbe rundt. Det sidste af de her hensyn, jeg snakker om, handler om produktionsbetingelser, og det vil sige, det er jo noget omkring afsætningsforhold, det er noget omkring økonomi, som jo også langt hen ad vejen definerer, hvad det er for nogle svar, der kommer på de udfordringer, der ligger her. Så jeg vil give nogle eksempler på nogle af de dilemmaer, der opstår i det her spændingsfelt, og også nogle eksempler på nogle af de løsninger, som man ligesom prøver at finde. Men allerførst, så vil jeg lige give et rids af, hvad er sådan økologisk plantebedrift. Hvad kendetegner den? Og jeg vil også lige give et rids af, hvad er forskellen mellem en økologisk plantebedrift og en konventionel plantebedrift. Bare lige for det sat på plads. Og det kan man sige, at den økologiske planteavle producerer jo mange forskellige ting, svarende også til de konventionelle. Der bliver produceret korn til brød, fremstilling, der bliver produceret havre til havregryn, maltbyg til ølproduktion, og der kan være frø til såsæd, og der kan også være nogle grøntsager på bedrifterne. Og det, der kendetegner de økologiske avlere, det er jo, at de har ikke, altså de økologiske planteproducenter, de har ingen eller kun meget få husdyr på bedrifterne. Og når de har kun meget få husdyr eller ingen, så betyder det også, at de har ikke ret meget husdyrgødning til rådighed, som de kan sprede ud på markerne. Og når de ikke har ret mange husdyr, så har de heller ikke ret meget klørgræs i sædskifterne. De tre kendetegn er jo noget af det, der gør, at der er virkelig nogle udfordringer i at være økologisk planteavler. Meget større udfordringer end i at være en økologisk husdyrbruger. Så kan man sige, at den beskrivelse her, den kunne i og for sig også gælde for de konventionelle planteavler. Så hvad er egentlig så forskellen? Og der er jo to helt centrale forskelle, som man kan nævne. Og det er jo, at den økologiske planteavler må ikke bruge handelsgødninger. I hvert fald hovedparten af handelsgødningerne må man ikke bruge på de økologiske bedrifter. Plus jo, at det er forbudt at bruge pesticider. Pesticider, det er jo sprøjtemidler mod ukrudt, mod sygdom og mod skadedyr. Der kunne man spørge, jamen, er det så bare så let, så hvis vi hiver handelsgødninger og pesticider ud, så vupti, så har vi det hele lavet om til økologi i Danmark. Men så simpelt vil det altså ikke være. Det hele det vi ender i et stort moras af ukrudt, hvis det ellers er alt andet lige. Så hvad er det så, der gør, at økologerne kan få det til at løbe rundt? Og det er jo, at man jo selvfølgelig er nødt til at anvende nogle andre virkemidler, end man kan gøre på det konventionelle. Og det handler jo utrolig meget om forebyggelse. Og med forebyggelse, det er jo blandt andet det her med at have sædskifter, have rigtig gode sædskifter. Der kan de konventionelle jo køre mere monokultur, fordi det kan de klare, de har de andre hjælpemidler. Økologerne skal tænke meget i, hvad er det for nogle afgrøder, de har inde, og så er rækkefølgen imellem de her afgrøder rigtig, rigtig vigtig. En anden ting, som økologerne skal virkelig tage hensyn til, det er resistensgrundlaget i de afgrøder, de dyrker. Det vil sige, at hvis man skal vælge en sort af for eksempel en vorebyg eller noget andet, så rangerer det højere hensynet til resistens, end om den nu lige er på top 10-listen i forhold til udbytter. Der skal være god resistens, fordi man kan jo ikke sprøjte. En anden ting, jo, som man også kan bruge som forebyggende virkemiddel, det er at blande. Altså tænk på diversiteten i markerne, og det vil sige for eksempel blande sorter og også blande arter. Også strategisk anvendelse af efterafgrøder spiller en stor rolle. Jeg vil lige komme ind på efterafgrøder lidt senere. Og så er der jo de her, det med et langt ord, dyrkningstekniske foranstaltninger. Og en af dem, det er jo den, man kan se her, hvor vi kigger ind under buen på en ukrudtshave, der er ude at have i en kornmark. Og det, der sker her, det er jo den økologiske landmand, er inde og hjælpe sin afgrøde. Her, der have, så man får ramt ukrudtsplanterne på et meget tidligt tidspunkt. Og det betyder, man går ind og skubber til konkurrencen imellem
ukrudt og mellem afgrøde. Det er en benhård kamp, vi snakker om her. En benhård kamp imellem de økologiske afgrøder og så ukrudtet i marken. En kamp om vand, om lys og om næringsstoffer. Her får afgrøden så et skub, og så derfra, så må den klare sig selv. Så er der ikke rigtig mere, man kan gøre som landmand, andet man har forebygget. En meget vigtig del af forebyggelsen, det kan man sige, det er jo sådan hjertet i selve den økologiske produktion, det er jo kløvergræsmarkerne. Kløvergræsmarker, her har vi en hvidkløver midt i noget græs også. Kløvergræsmarker, det er hjertet i produktionen, og det er det, fordi kløvergræs virkelig bidrager til jordfrugtbarheden, og det bidrager til, at vi får noget kvælstof ind i markdriften. Og helt kort fortalt, hvad er det, der sker her? Ja, det hele det handler faktisk om de her rodknolde, som udvikles på, ikke på græsset, men på kløveren, altså på bælgplanterne. Og inde i de rodknolde, der sker der en helt unik proces, som gør, at alt det kvælstof, som vi jo har som en uendelig ressource i atmosfæren, det kan, eller noget af det, kan optages i rodknolden og omdannes til en form, hvor kvælstof har en form, som planterne kan udnytte. Den proces, den kalder man kvælstoffiksering, og det er nogle mikroorganismer, der hedder rhizobium, som har det her unikke samarbejde med kløverplanterne. Det er kun kløver og andre bælgplanter, der har det her samarbejde. Korn og andre afgrøder, de skal have kvælstoffet tilført udefra. Nu er det sådan, at selvom økologerne bruger de her forebyggende foranstaltninger, så er det sjældent, at udbytterne når samme højde, som de er hos konventionelle jordbrugere. Og det varierer meget afhængig af, hvad det er for nogle afgrøder, og også år. Nogle år, der har vi faktisk rigtig gode udbytter. Andre år kan man jo altså være så uheldig, som man nærmest ikke avler noget som helst, hvis der er en dårlig kombination af afgrøder, så også pågældende år. Men det, der gør, at udbytterne for økologerne ikke kommer så højt, det er jo nogle udbyttebegrænsende faktorer, hvor kvælstof er helt centralt udbyttebegrænsende faktorer, og det er jo selvfølgelig i korn. De fixerende arter, bælgplanter osv., de kan jo klare det, som vi kunne se her. Det er kvælstof, det er rodukrudt, det er sådan noget som kvik og tisler. De er rigtig alvorlige på plantebrugene, og så er det selvfølgelig de her sygdomme og skadedyr. Det er dem, der er med til det, det er dem, der giver udfordringerne, som der skal findes løsninger på, og som jo så bidrager til de her dilemmaer, som vi skal snakke om. Og jeg har ridset tre forskellige sæt af dilemmaer op, som jeg vil kigge lidt på. Og den første handler om import af økologisk foder, proteinfoder til de økologiske husdyr, kontra den lokale produktion i Danmark. Det er sådan, at i dag importeres jo en stor del af det økologiske proteinfoder udefra, helt omme fra Kina, henter vi sojabønner hjem. Og det står jo i modsætning til, kan man sige, de økologiske målsætninger, som jo snakker om at anvende lokale ressourcer og også jo reducere forbruget af fossilt brændstof. Og man kan sige, at det er rigtig ærgerligt, at vi ikke kan have noget mere proteinforsyning herhjemme og dyrke nogle flere bælgplanter herhjemme, fordi bælgplanter, som for eksempel og som selv kan fixere ært og lupin og hestebønne, de er rigtig gode at have ind i de her sædskifter. De er gode, fordi at de kommer med kvælstof til systemerne, og så er de også gode forfrugter til det korn, der måtte komme efterfølgende. Så de vil være rigtig gode at have. Problemet er, at de er vanskelige at dyrke, og det skyldes jo så de her problemer med sygdomme og skadedyr. Og det gør jo også, at det er billigere for den økologiske landmænd at købe det i udlandet. Så det er et af dilemmaerne. Det andet, det er mekanisk bekæmpelse af rodukrudt kontra hensynet til miljøet. Det er sådan, at når rodukrudt først for alvor har inficeret en mark, så er stadiet for, at man kan forebygge fuldstændig passeret. Så er der kun én vej frem, det får det bekæmpet. Og det sker typisk om efteråret ved, at man ligger havre i sin mark, holder den sort og udsulter det her rodukrudt. Der er det sådan, at vi ved det jordbrugsvidenskabelige fakultet har lavet en undersøgelse af, hvad den her bekæmpelse betyder for kvælstofudvaskningen hen over efterår og vinter. Og jeg vil lige vise det eneste sæt resultater, jeg sådan for alvor vil vise. Baggrunden
Det er et luftfoto fra vores langvarige økologiske sædskifteforsøg, der ligger på Forlum. Vi har også et på Flakkebjerg, et på Jynevad, og det er i det forsøg, at vi har lavet de her målinger. De behandlinger, som lige vil vise, vi har tre behandlinger. Den grønne, der har vi ikke været ude at have. Vi har ikke rodukrudtsproblemer der. Til gengæld så har vi etableret en rigtig god efterafgrøde. Det vil sige, efter høst af for eksempel kornet, der får vi etableret et plantedække, hvis eneste formål er at holde fast på kvælstoffet i systemet. Så holder det fast på kvælstoffet hen over efterår og vinter, og så om foråret bliver det pløjet ned, og så fungerer som en god kvælstofkilde til en efterfølgende afgrøde. Så det er den grønne. Den blå, der har vi heller ikke gjort noget. Der har så ikke været rodukrudtsproblemer der. Vi har heller ikke etableret en efterafgrøde, vi har bare ladet det stå. Og det betyder, at der er det blevet sådan måske pletvis grønt, efter hvor meget ukrudtsfrø der er i jorden, og lidt spildkerner fra den høstede afgrøde. Og så kommer vi til den røde. Der har været rodukrudt. Og der har vi så valgt ikke at have efterafgrøde og køre på med harven. Og det har vi gjort flere gange hen over efteråret. Og hvis vi bare kigger alene her på det første sæt søjler, fordi vi har lavet undersøgelsen i flere af afgrøderne, men vorkornet, så kan man se, der hvor vi har efterafgrøde, der er udvaskningen ikke så høj. Det er den laveste udvaskning med 20 kilo nitrat kvælstof per hektar per år. Og der hvor vi har været ude og behandle mod rodukrudt med havninger, der har vi en tredobbelt udvaskning af nitrat. Så det er ikke nogen særlig god måde at holde hus med kvælstoffet, og man kan i hvert fald sige, at den her sådan mekanisk bekæmpelse af rodukrudt virkelig strider imod de økologiske målsætninger. Om, nu læser jeg også lige op her, om målsætningen, der siger, at udvikle en dyrkningspraksis, der tager størst mulig hensyn til natur og miljø. Problemet er, at hvis den økologiske landmand, der har altså rodekrudtet inde, ikke gør noget netop, ikke gør noget for at tage hensyn til miljøet, jamen så har han heller ikke noget udbytte. Så et eller andet skal man gøre. Så vil jeg lige vende tilbage. Yes. Det tredje dilemma, det handler om, at økologerne jo i dag har mulighed for at købe konventionel husdyrgødning ind i nogle begrænsede mængder. Og det er jo noget, der netop er med til at hjælpe især planteavlerne med at sikre forsyningen af næringsstoffer til deres afgrøder. Fordi der skal næringsstoffer til, hvis der skal nogle udbytter i hus. Men det giver jo så det her dilemma, netop import af konventionel husdyrgødning kontra jo, at økologien i sin væsen tager afstand til de konventionelle produktionsmetoder. Det dilemma her, det er et dilemma, som det økologiske erhverv arbejder meget intenst med. Og der ligger en målsætning nu fra det økologiske erhverv, som siger, at man ønsker en gradvis udfasning af det her konventionelle husdyrgødning. Sådan at man starter nedtrapning i 2015, og så ender med, at det er helt slut for, at økologer overhovedet må bruge konventionel husdyrgødning helt slut i 2021. Og så kan man sige, yes, tjek på den, så er der ikke noget dilemma. Til gengæld, så er der jo en ny udfordring. Fordi hvad skal erstatte de næringsstoffer, som man ellers fik ind i den konventionelle husdyrgødning, sådan at man kan opretholde og måske endda øge udbytterne i den konventionelle planteproduktion. Det kommer jeg tilbage til lige om et øjeblik. Så der er flere dilemmaer, og der er jo så også bliver som sagt arbejdet med løsninger på de her dilemmaer. Og man kan sige, for at tage dem fra en ende af, det her problem omkring protein, importen af proteinfoder. Jamen det dilemma, det kunne jo løses, hvis man bare siger, jamen nu vil vi selv i Danmark begynde at producere noget mere økologisk protein. Og det vil sige, at vi skal have landmændene til, de økologiske landmænd til at dyrke flere ærter, dyrke mere lupin, dyrke mere hestebønner. Der er sågar også nogen, der eksperimenterer med sojabønner i Danmark. Men så let er det jo ikke, fordi det er problematiske afgrøder. Og nogle år der vil man opdage, at man kan have en pæn afgrøde til at begynde med, men så får man et vældigt angreb af lus eller noget andet, og så kan man ende med meget lave udbytter. Det vil sige, hvis det her dilemma det skal
løses, så i hvert fald en af de veje, for selvfølgelig er der mange veje at gå, det er, at der skal gøres en større indsats inden for forædling. Der er simpelthen nødt til at kigge på forædlingen, især jo imod en bedre resistens over for sygdomme i de her afgrøder. Dilemmaet med rodukrudt, der kan man sige, jamen, den vej, man skal gå, det er, man skal sige, jamen, man skal sikre, at problemer med rodukrudt, de forebygges. De må slet ikke vokse op til, at vi når dertil, vi skal ligge og harve i markerne. Det skal klares inden. Og det, man kan gøre, de veje, man kan gå, fordi der kan man også gå flere veje, og det er utrolig vigtigt, at man går flere veje på samme tid. Der er ikke nogen enkel løsninger på de her ting. Og en af de indsatser, der skal gøres, det er, at vi er nødt til at få etableret nogle mere robuste, nogle mere konkurrencestærke dyrkningssystemer. Sådan, at vi får nogle afgrøder ind, der har det så godt, så de virkelig kan sparke igen i forhold til det her rodukrudt, som er så voldsomt en konkurrent. En anden indsats for at forebygge, at rodukrudtet bliver et problem, der skal man jo gå en vej, som man ikke normalt tænker sammen med økologisk produktion, og det er jo til den teknologiske udvikling, hvor at jeg tror på, at der er masser af gode muligheder for økologerne i virkelig at få udviklet produktionen. Og noget af det, som ville være ønskeligt, det var jo at få gang i sensorerne. Få nogle sensorer ud over marken, der kan spotte de besværlige. Noget ukrudt er jo fint nok, der skal være noget, men der er nogle ukrudtsarter, der er meget voldsomme. Så vi skal have nogle sensorer ud, der kan spotte de besværlige af arterne. Og dem får man jo så positionsbestemt, ikke også? Og så kan landmanden jo gå ud med sin skovl, hvis han vil. Det kan også være, at han venter på, at der kommer lurobotter til, som så kan køre ud og klare det. Så man kan sige, at de her teknologiske muligheder, de er faktisk på vej. Men der er en længere vej før, end at det er også noget, der fungerer ude på landbrugene. Det sidste dilemma med det her udfasning af den konventionelle husdyrgødning. Den løsning, der arbejdes allermest med lige nu her, den handler om at få mere kløvergræs ud på de økologiske plantebedrifter. Det er jo det, der var meget lidt af. Og ideen, det er mere kløvergræs, høste kløvergræsset og så trylle det om til gylle. Altså til noget gylle, der er plantebaseret i forhold til almindelig husdyrgylle. Så hvis vi får gylle fra plantemassen, så kan den så fordeles de steder i markerne, hvor der er brug for det. Altså hvor kornet for eksempel har brug for noget husdyrgødning eller noget gylle. Det, der sker, det er, at plantemassen ryger i et biogasanlæg, som vi jo kender til i dag, hvor man putter husdyrgødning i. Her er det så bare plantebaseret materiale, der ryger i. Der er rigtig mange fordele ved den her løsning. Og en af dem er jo, at jamen, hvis planteavlerne de kunne få noget mere kløvergræs, så vil det øge frugtbarheden i deres markdrift generelt. De vil få en større input af kvælstof gennem jo fikseringen fra kløveren. De vil i det hele taget få et sædskift, der kunne minde lidt mere om de økologiske kvægbrugers sædskifter. De vil også, netop når vi får plantemassen igennem biogasanlæg, så vil man kunne forbedre kvælstofudnyttelsen i det hele taget på bedrifterne, og også på den måde øge udbytterne. Og så den store fidus her er jo, at fra at man bare har kløvergræsset liggende, kan man sige, som en grøngødning, hvis eneste formål er at samle kvælstof, så ved at høste på det biogasanlæg, så får man også en produktion af noget biogas, som landmanden kan sælge og få en indtjening ud fra. Så der er, man kan sige, det er rigtig godt alt sammen, og så enkelt er det selvfølgelig ikke. Fordi der er både praktiske, der er teknologiske og der er økonomiske barrierer, der skal løses, før man kan sige, at den enkelte økologiske landmand har det adgang til de her anlæg og til den mulighed. Men der er helt klart store muligheder i det. Den sidste figur, jeg lige vil vise, viser udviklingen i det samlede økologiske dyrkede areal fra slut 80'erne og så frem til nu.
Man kan se, der er jo sket en stærk stigning, og så er det ellers humpet lidt derhen af. I dag der har vi omkring 6-7% af det dyrkede areal i Danmark, der ligger som økologisk areal. Så det er jo sådan, at ifølge regeringens grøn vækstplan, er det jo planen, at arealerne, de økologiske arealer, de skal fordobles frem mod 2020. Og det betyder jo også, at et større antal af de nuværende konventionelle landmænd ligesom skal beslutte sig for at blive økologer. Det vil sige, at de skal også beslutte sig for at klippe livlinen til muligheden for at bruge pesticider. Og det er også en udfordring, en af de mange udfordringer. Så man kan sige, at der er rigtig mange udfordringer for den økologiske planteproduktion. Der er dilemmaer, men der er også løsninger, og det er lige præcis noget, som der bliver arbejdet rigtig meget med, både inden for erhvervet og også inden for forskningen.